I den her video vil jeg vise dig, hvordan du tilslutter StereoHub til dine Silverback-højtalere. Jeg hedder Ole Witthøft, og jeg kommer fra System Audio. StereoHub er en avanceret kontrolenhed, der fungerer som samlingspunkt for alle dine lydkilder, uanset om de bruger kabel eller er trådløse. Her tilslutter du din pladespiller, CD, computer, TV og enhver anden lydkilde. StereoHub er også samlingspunkt for trådløse teknologier og har f.eks. indbygget AirPlay 2, Chromecast, Spotify Connect, Bluetooth og UPnP. De her teknologier gør, at du kan bruge din smartphone og streame enhver musiktjeneste, radio eller podcast. StereoHub er forbundet til Silverback-højtalerne ved hjælp af WiSA, verdens bedste trådløse teknologi og den eneste, der er skabt til high definition lyd. Dette system er utrolig enkelt at sætte op, og de ting, jeg viser dig her, skal du kun gøre én gang. Du skal i alt etablere 4 trådløse forbindelser. 1 til dit wifi, 2 til højtalerne og 1 til fjernbetjeningen. Det første, du gør, er at forbinde højtalerne og hoppen til hinanden. Bemærk, at den højre højtaler skal lyse i den højre LED-indikator, mens den venstre skal lyse i den venstre LED-indikator. Nu trykker du 3-5 sekunder på højtalernes pairing-knap, indtil wireless-indikatoren begynder at blinke. Det betyder, at højtaleren søger efter en hop. Sørg for, at begge højtalere søger efter stereohop på samme tid. Du kan i øvrigt tilslutte en trådløs WiSA-certificeret subwoofer til StereoHub og helt op til 16 trådløse WiSA-stereohøjtalere. Her viser jeg en opsætning med 2 højtalere. Når begge højtalere søger efter StereoHub, trykker du på pairing-knappen bag på StereoHub i 3-5 sekunder, til den begynder at blinke langsomt som her. Det betyder, at StereoHub søger efter Silverback-højtalerne. Efter 20-60 sekunder lyser LED-indikatorerne bag på højtalerne og StereoHub konstant. Det betyder, at de nu er forbundet. Nu trykker du på pairing-knappen bag på StereoHub igen, men denne gang trykker du 6-8 sekunder. Det betyder, at StereoHub nu søger efter en fjernbetjening. Tryk på 2 knapper på fjernbetjeningen, og den er nu parret med hoppen. Nu har du klaret 3 af de 4 forbindelser, du skal etablere. Den sidste forbindelse er den mellem StereoHub og dit Wi-Fi. Den etablerer du ved hjælp af den gratis app Google Home. Jeg viser den her på en smartphone, men den fungerer på samme måde på en tablet. Med denne tilslutning bliver dine Silverback-højtalere en del af dit Wi-Fi, de får taleassistent, hvis du ønsker det, og de fungerer sammen med andre højtalere i dit hjem, der bruger Spotify, AirPlay, Chromecast osv. Gå ind i Google Home og tryk Konfigurer StereoHub. Dette leder dig igennem en proces, hvor du giver StereoHub et navn og en tilknytning til dit Wi-Fi. Processen ender med, at der kommer lyd ud af højtalerne som en bekræftelse på, at installationen er korrekt. Husk, at dette system giver dig gratis adgang til Room Service, vores revolutionerende app med rumkorrektion. Gå ind i App Store og søg efter System Audio Room Service. Du har også adgang til SA Cockpit med rumkorrektion, manual equalizer og opsætning af op til 8 Silverback-højtalere i en trådløs hjemmebiograf. Søg efter SA Cockpit i Google Play og i App Store. Med RAM Tweaks kan du finjustere lyden i dine højtalere på måder, der ikke tidligere har kunnet lade sig gøre. Abonner på vores nyhedsbrev inde på hjemmesiden og få besked, når vi har opdateringer, som du kan prøve. Nu er der kun tilbage at nyde alverdens underholdning i en inspirerende høj kvalitet og med en enkel brugerflade. Har du spørgsmål eller kommentarer, er du velkommen til at skrive i feltet nedenfor, og indtil da, husk altid at bruge dine ører.